Vi prøver igen. Skål, kære Facebook-venner. Jeg er simpelthen så glad for, at I har sendt så mange fødselsdagshilsener til mig. Det var så dejligt. Det var rigtig dejligt. I har varmet så meget her rundt om mit hjerte. Nej. Jeg havde en rigtig dejlig fødselsdag. Jeg har set mange film. Hvad har jeg mere lavet? Jeg var lige lidt udenfor. Den vildeste teenage-dreng. Jeg har hår på brystet. Så jeg er faktisk blevet en gammel mand nu. Skål! Jeg vil gerne have lov til at sige en stor tak her til sidst til Mikey, Peder, Anne, Henriette, Karsten, Mia, Pedro, Mark, Pia, Mikkel, Anton, Ole, Kurs, Rie, Lotus, Brian, Edda, Martin, Marie, Camilla, Charlotte og Mette, Tommy, Gunbritt, Anne, Christiane, Nibe, Niobe, Tobias, Milla, Sara, Dorte, Ove, Toge, Allan, Jessica, Niels Peter, Laura, Dorte, Tine, Martina, Jannik og Kent, Elias, Mike, Susie, Louise, Anne, Andreas, Claus, Skål, Lasse, Maj, Pernille, Fredis, Peter, Frederik, Tue, Mathilde, Tim, Ole, Une, Lisbeth, Martin, Lene, Christina, Sara, Nikolaj, Louise, Ronja, Janni, Denise, Jonas, Jan, Rie, Allan, Susanne, Christina, min kære mor, min hund, Cleo, Signe og Anja, Kent, Gunvar og frøken Vinter, Benjamin, Jeanette, Tanja, William, kære søster, Marianne, Anna, Elvira, Lykke, Signe, Hasna, Jugge, Signe, Mark, Marlene, Anders, Tine, Hatar, Natasha, Saki, Rachel, Jeppe, Besørs, Kongestolen, Christian, Sara, Anne, Karoline, Anne, Denise, Anne, Christian, Marley, Rick, Maj, Nina, Tina, Jeanette, Malou, Tony, Camilla, Jonas, Mike, Linda, Anders, Christoffer, Johan, Jan, Ahmed, Jakob, Sara, Marie og min kære far, Anna, Kimi, Sara, Senja, Thomas, XP Crew, Jan, Henrik, Ashley, Kisha, Jesper, Andrea, Johanne, Mona, Ia, Lotte, Esther, Jeanette, Mathias, Anders, Kenneth, Mitchell, Johanne, Bridget, Jon, Sara, Rasmus, Rie, Søren, Niklas, Anders, Monika, Christopher, Lena, Lars, Nana, Sandra, Bibi, Magnus, Smukke Lene, Christian, Lumilla, a.k.a. Lucifer, Camilla, Christy, Charlotte, Kelvin, Anders, Fie, Jørgen, Tænder, Simon, Mette, Anne,